Virksomhedskonsulenten eller kursussekretæren kan ofte have behov for at sende et kursus eller flere kurser til en virksomhed eller en kursist. I den forbindelse kan kursuskurven bruges. Det foregår således, at et kursus, for eksempel dette, gemmes i kurven ved at trykke her. Nu er kurset tilføjet kurven. For at se indholdet af kurven, klikkes der her. Og nu ses indholdet af kurven. I kurven er der på nuværende tidspunkt 2 kurser, Vejen som arbejdsplads og Teleskoplæsser. Her kan kurset slettes, hvis det ønskes. Hvis man ønsker at se et link eller dele et link fra kurven, gøres det her. Kurven kan tømmes, og kurven kan printes. Nedenfor kan det ses, hvordan kurserne ligger i forhold til hinanden, og allerede nu kan det ses, at det vil være en udfordring at lave et forløb med disse 2 kurser, da de går ind over hinanden her. Kursuskurven er et værktøj, der nemt og hurtigt kan give et overblik over ønskede kurser og sammensætningen deraf.